Optager. Vil du have en smøg? Vi vil i hvert fald lige købe 5 kartoner. På hvor meget? Hvad var det? 60 kroner karton? Nej. Vi har givet 300 kroner på 5 kartoner. Ja, det er billigt. Du har ikke engang fået 1 karton for derhjemme. Nej. Og i aften er der natmarked, som vi skal ned og kigge på, når vi har spist. Det er helt vildt modigt at sige farvel til Hanoi nu.